Som servicestaff har du ansvaret for, at toiletterne er rene og pæne til medlemmerne. Først skal du tjekke for støv på udsugningerne samt for spindelvæv. Dette fjernes med en støvkost. Næst skal spejlet tjekkes. Pletter fjernes med en glasklud eller en mikrofiberklud, samt rent vand. Håndvasken og armaturet skal være fri for støv og kalkpletter. Dette fjernes med opblandet sanisal samt med mikrofiberklud. Spray det på armaturet samt på væggen bagved, så det kan arbejde lidt, inden du tørrer det væk. Bagsiden af armaturet skal tjekkes for ansamlinger af kalk. Brug en blå børste til at skrubbe det væk. Brug en mikrofiberklud til at tørre efter. Start med at tørre armaturet af. Du kan nemt mærke, hvis der stadigvæk sidder kalk, du ikke har fået fjernet. Armaturet skal helst skinne, når du er færdig. Tør resten af håndvasken af. Alle overflader skal ordnes, og afløbet skal være helt frit. Medlemmerne skal kunne se, at du har været der, og derfor er det vigtigt, at du er lige grundig ved hver centerrunde af toiletterne. Tjek også siderne på håndvasken. Dispenser skal være fri for støv på toppen. På toppen af dispenserne sidder en knap, der skal trykkes ned, så dispenseren åbnes. Sæbedispenseren skal være fyldt, og batterierne skal være opladt. Dispenseren blinker rødt, når batterierne skal skiftes. Er du i tvivl, så sidder der en vejledning på indersiden af sæbedispenseren. Dispenseren med håndklædepapir skal også være fri for støv. Husk at åbne dispenseren for at se, hvor meget papir der er i. Skraldespandene skal tjekkes for ansamlinger af papir og andet snask i kanten, der er op mod væggen. Dette fjernes med en detailbørste. Skraldespanden må maks være 2/3 fyldt op, hvorefter den så skal tømmes. Endeligt skal den være fri for støv og vandløber ned ad siden. Dispenser med toiletpapir skal også være fri for støv. Er der vandløbere på siden af den, skal det fjernes. Den skal tjekkes for toiletpapir og være fyldt helt op. Madammeposen må ikke være fyldt. Her skal du fjerne posen og sætte en ny på, når der er behov for det, så begge klemmer holder på posen. Udskyldningsknappen skal være fri for pletter. Næst skal spanden med toiletbørsten tømmes for vand. Dette hældes ud i toilettet. Selve toilettet skal tjekkes for alt, hvad medlemmer kan have efterladt. Spray sanisal på toilettet, så det kan stå lidt blød og virke lidt længere. Dette gælder for kummen, hækslerne, begge sider af toiletbrættet og selvfølgelig også låget. Brug en mikrofiberklud til at tørre efter med og start op fra og arbejde nedad. Vend kluden løbende, så du ikke bruger den samme side til hele toilettet. Kluden kan presses ned i hulrummet mellem låget og toiletbrættet, så du kan fjerne støv og andet, der har samlet sig der.
Brug toiletbørsten til at fjerne efterladenskaber i kummen, og brug toiletrens ved behov. Undersiden af toilettet skal også være i orden og ordnes ved behov. Her bruges en ny klud og sandisal. Fjern papir fra gulvet og smid det ud. Til sidst tages gulvet. Brug tørmoppen og et stykke af det uldne stof med den uldne side pegende nedad. Sæt det fast på moppen med klemmerne og tør gulvet. Til allersidst skal gulvet vaskes, hvis der er pletter på gulvet.